Der er ikke noget bedre end at læse ens kommentarfelt, fordi der er bare guld gemt alle steder. Så i dag der er håndplukket nogle comments fra den sidste måneds tid. Veneren skriver, lav en slik video. Det synes jeg ikke, jeg har lavet nok af, eller hvad? Og her kommer en meget lang en fra Annie. Hun skriver, okay, jeg bliver simpelthen nødt til at sige det her. De kører ikke rally på Jyllandsringen. De kører nummer 22, kører Yokohama Super Cup. Hvis nu skulle jeg have tvivl, så var der noget fedt race, der blev kørt. Good to know. Men min point er også lidt, du ved, jeg har slet ikke styr på biler. Det er bare sådan lidt, jeg har bare fået at vide, at Tino altid kører rally, så det er sådan i mit hoved. Jamen, vi skal til rally. Vi skal ind til rally. Jeg tror, ligesom gamle mennesker, der har det med iPads, så sådan lidt. Det er en tablet. Nej, det er en iPad. Nej, det er en tablet, det her. En iPad, det er jo Mac, og det her, det er bare en tablet. Nej, det hedder en iPad. Nej, det hedder en tablet. Victor skriver, bliver du aldrig tyk? Bare et spørgsmål. Ja, det gør jeg nok. Altså, hvis jeg spiser nok, bliver jeg nok tyk, og hvis jeg stopper med at bevæge mig, bliver jeg også nok tyk. Men lige pt, så ser det ud som om, jeg er på et meget stabilt niveau. Men tak fordi du er bekommet for mit helbred. Det er jeg rigtig glad for, Victor. Det er rart, at jeg ved ikke, om jeg ser syg ud. I'm dying. Han prøver at ligne Ed Sheeran. Derfor har han mega mange views. Så jeg ligner bare alle med rødt. Jeg vil først tænke op, jeg har ikke rødt hår. Det ligner alle med briller og rødt skæg. Der er også nogen, der har sagt, ligner ham der. Jeg kan ikke huske, hvad hedder ham, der hedder Rick Morty. Det er sådan et, jeg ligner ham da ikke. Jeg ligner ikke Ed Sheeran, jeg tror bestemt ikke, jeg får visninger, bare fordi jeg ligner ham. Han er ikke lige, altså... Han er i hvert fald ikke model, og han skal ikke med på hotel. Benny er Gigs, din bror. Er han en ven? Er min bror? Og svaret er, han er min far. Legenden siger, at Benny One vil fastgøre denne kommentar. Og det forbliver en legende. Benny må være din statsminister i din Ginger Republic. Som ham fra Game of Thrones siger. Gingers are beautiful. You're kissed by fire. Camilla skriver, fucking fede røv. Sorry, jeg har bare brug for at sige det. Og der svarer så, det er okay. Ind med det gode, ud med skammen. Laura skriver, Benny laver toiletpapir fort nu! Jeg troede, jeg glemte alt om toiletpapir fortet, men jeg har faktisk misforstået noget, fordi der var nogen, der foreslog for lang tid siden, at jeg skulle lave sådan en toiletpapir fort challenge. Og jeg troede først, det var bare, at man skulle lave et fort ud af toiletpapir, altså en lille borg. Men senere har jeg fundet ud af, at det er noget med, at man skal bryde ind og lave et fort af toiletpapir inde i storcenter og sådan noget der. Det har jeg ikke lyst til. Men hvis der er stadig folk, der er hooked på, at vi laver, altså køber sygt meget toiletpapir og så bare laver en borg ud af det. Det kan vi da også godt, hvis det er. Benny, vil du gifte dig med mig? Jeg har ingen ring, men du må få det sidste stykke pizza fra sidste måned. Accepted. Prøv at spille spinst.io. Hvad er det, ligesom akker.io, eller hvad? Jeg kalder mig for lille... Ja. Et fidget spinner. Spil. What? Nu døde jeg, eller hvad? Har jeg ikke nogen abilities eller et eller andet? Nej! What? What? Man vil bare slingshot afsted. Det er faktisk meget nice. Shit, nu spinner hurtigt. 1000 miles per hour! Det er lort. Det ved jeg ikke. Bail out. Jesus Kristus er Guds søn og lover dig evigt liv, hvis du simpelthen tror på ham. Han lover også at helbrede din krop. Bare spørg ham. Det lyder rigtig godt, det er Pinky. Jeg er glad for, at du deler din entusiasme på min Forop Sommerland-blog. Men jeg tror, det er et segment, du ikke... som ikke... Det er bare nej. Fuck, du er da dum. Okay, pizza, du er 15. Okay, back off. Back off, dabbing on the haters. Jeps, det kunne være fedt med en slip video fra Atlantia. Ja. Få dem så op herfra. Den har jeg ikke glemt. Nu må jeg lave næste video. Kan du huske den pige, der satte sig ned ved siden af dig? Ja, det var mig. Akavet! I skulle bare vide, hvor mange akavet moments jeg har med mange søde fans, fordi... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, og de ved ikke, hvad jeg skal sige. Og så står vi bare sådan alle sammen sådan... Nå, kommer du tit her, eller hvad? Jeg ved aldrig, hvad jeg skal sige til fans, fordi sådan, de kommer ind til mig, og så står de sådan... Hvad er billedet, eller? Så du vil ikke have et billede, eller? Jeg vil sige, hvis man selv står siden af mig. Man må godt lige prikke mig på skulderen og sige, hey, er du kommet der konfirmanden? Nej, det er den anden der. Er du kommet der chokoladefjes der? Ja, ja. Hvis jeg får 0 likes, får jeg 200 is. Og hun har 0 likes. 200 ruller med 200 is. Tjek min sang ud. Okay, Rasmus, så gør vi det. I used to sleep at the street. My name is Fake Miggle, and I'm rapping like a good pickle. Pickle Rick!
Keep up the good work. Det kommer som et chok for mig, for ingen skyld er en dansk video, der ikke har prank i titlen. Det er da godt. Altså, jeg tror, det rigtige spørgsmål til min kanal, det er, det er da godt, der kommer en video, der endelig ikke har slik i titlen. Lav en sund slik video. Kæmpe fan af H3. I deres podcast, der er rigtig nede for noget, der hedder Nature Box, og det så boldfroderen ud. Det så insane godt ud. Jeg skrev faktisk til dem og spurgte, hey, vil du være interesseret i at sende noget til mig? Fordi det er kun inden for USA, man kan ikke købe nogen steder. Men det er... nope. Så jeg har faktisk tænkt på det. Men jeg kender ikke rigtig nogen steder her i Danmark, hvor de sådan sælger sund slik. Så hvis I kender nogen steder, må godt skrive med i comments, det kunne være mega fedt. Vil du købe en Heaven Guard? Tusind tak, William. Tak fordi du spørger, men jeg har rigeligt selv. Jeg vil sige nogle ting til sidst. Udover det, så har jeg faktisk noget merchandise. Og de har faktisk lige fået lavet siden om, den hedder Idol Shop, og den er linket ned i beskrivelsen. Og der kan du købe min bog. Ikke nok med at købe bogen, du kan få den signeret. Og så kan du også få en mega fed t-shirt, du skulle lige så løfte op og sige, det er den her, men det kan du ikke få.